sammen og hjertelig velkommen til den her video. Det her video, det bliver en lille opdatering, en lille talking trailer, kan man sige det, til det her var oppe at shoot i Sverige med Christian her, som var noget med noget zombie-halløj og sådan noget, som var det her samarbejde med Viaplay med The Walking Dead, hvor vi skulle lave noget sjov spag, som kommer på splay her inden for det næste kort stykke tid. Hvis ikke det allerede er kommet ud, det er jeg ikke helt opdateret med lige nu. Men i hvert fald så vil det komme til sidst i den her video, eller et link nedenunder, hvis det kommer ud. Eller så kommer det næsten lige herefter. I hvert fald kommer der også en vlog et sted senere på ugen, fordi jeg vloggede sådan noget behind the scenes og sådan noget. Og det var mega sjovt, I forstår det slet ikke, og det bliver den, jeg har set videoen, og den er simpelthen, det er nok noget af det sjoveste nogensinde, og det er også noget af det sværeste at lade være med at grine i selskab med Christian, fordi han var det skønneste selskab, og vi havde det så sjovt med Adrian. Ham havde vi med, som ham, som er the guy bag Splay, skønneste mand i verden. Vi er virkelig heldige at have ham. Så i hvert fald vil jeg bare lige fortælle jer lige kort, at det her det kommer ud. Jeg vil lige sætte et lille billede ind her, et eller andet klip eller sådan noget fra min vlog, hvor I kan se nogenlunde, hvordan jeg så ud. Det var ikke så mega kønt, men i hvert fald så var det pisse sjovt. Så ja, jeg håber i hvert fald, at I vil se med på, på traileren. Det bliver mega sjovt, og ja, så er der gerne tilbage at sige, end at det her var en meget kort video, men det var sådan set bare lige en lille opdatering om, hvad det her det bliver, om hvor fedt det bliver, om hvor meget jeg skal glæde jer. Og det er helt klart et tvivl på, hvad vi i Splay kommer til at lave i fremtiden, og hvad vi allerede er godt i gang med. Så ja, vi håber, at I elsker det, så håber jeg, at I vil klikke lige ind på Splays kanal, hold jer opdateret om generelt, om når der kommer nye videoer. Vi har jo også Christian og IQ i gang med deres roadtrip-serie, så kommer ud hver anden torsdag cirka, tror jeg nok der. Det er det sjoveste nogensinde. Så i hvert fald klik ind på Splay og tjek det ud. Det er, vi har det fedeste. Vi har det bare fedt, okay? Så er der gerne tilbage at sige, end at følg mig på Instagram, hvis ikke du gør det i forvejen. Jeg har lige fået den her lille søde nye skat, som jeg er meget, meget glad for. Det er en iPhone 6, jeg lige har været inde og købe i dag. I hvert fald så er der gerne tilbage at sige, end at vi selvfølgelig snart ses igen. Hej hej!